sådan, hej YouTube, velkommen til Dream Univers. Okay, jeg skal på din verden. Jeg kan nok sende Even på et tidspunkt. Her kan I så se mit lille YouTube. Der må jeg lige til at få lavet noget. Man kan tydeligt se, at min er bedre. Mit hus er bedre end dit. Chris, Du bor også jeg kan logge ind på YouTube med min mobil. Ja, men hvordan? Mit Jeg hus er jeg skal Og bruge vi det. har Mathias med. Jo, for Jeg tager mig med. jeg bygger ud. Vi har haft også Rasmus med, hvis han stadig vil have en bedre end altså Skype. Jo, det er. Chris, jeg er på mobil. Jo, det er. Jeg kan ikke logge ind på min YouTube. Jeg skal bruge tegn, mobilen ikke har. Man betalte, hun sagde, det er min. I må ikke røre den. Vi så startede i en jungle. Altså, lorte Har jeg fucking en jungle. orange. Men okay, der. Så render vi bare lidt rundt her og hygger os. Så kan vi finde jungle til. Godt, jeg ingen jungle til det her. Okay. Fuck, nu så røv i bio. Hvorfor er vi egentlig de eneste på serveren, men plejer man ikke på? Og vi har set den gamle kanal, som alt det, du havde af den der ikke med slik til det. Han skifter snart mega platte lige. Ja, og alligevel på et spil. Altså, ikke så de platte, men også sjove. Men jeg blev nødt til at lave en ny, for jeg havde ingen af dem selv. Det er fucking password. Bare på grund af, at jeg skulle have en lille bitte let's play. Kan jeg overhovedet ikke lade på den. Så, bare det er ærgerligt helt altså. Okay, Chris, Hvad? jeg prøver lige at logge ud ind på min YouTube-channel, for at se, om jeg kan huske password. Har du også glemt dit? Det tror jeg. No, har du nogle videoer? Nej, det har jeg ikke. Jeg har først fået den. Jeg tror, vi laver nogle fester. Men bagefter, der kan vi gå ind på din server, Mathias, og lave en server. Ja, 2 sekunder. Den her bliver ikke så lang, fordi vi skal ind på Mathias' server. Ja, jeg kan forstå noget, før jeg kan komme på trådløs internet. På slukker om en måned. Der kommer en ny i. Næste, ja, men altså, så skifter jeg nok. Og Marti, det skal... Chris, jeg finder ud af, hvordan jeg kommer på nettet. vi kan blive fælder, vi laver bare Selvom jeg har Hamas. Jeg skal bare kontrollere alt delete, og så bliver Hamas ned. Vi mister alle vores items. Ja. Ja, godt. Så lad os så komme videre. Sygt, nej, jeg vil ikke finde noget. Nej, den her video bliver altså så lang. Chris, 2 sekunder. Jeg ringer dig lige op på Skype, ikke også? Jeg tror bare, jeg slutter videoen nu. Prøv Så har I det ring næsten op. ikke set vores hus. Er det nogen, der ringer til dig nu? Ikke sikkert. Jeg synes, det er lidt Jeg ringer, jeg snakker med på mobil på samme kode, som jeg ringer til dig på Skype lige nu på min computer. Mathias ringer til... Der står du ikke online. Ja, okay. Chris, jeg lukker lige Skype-samtalen, ikke? Ja. Okay. Okay, så er Mathias. Hej. Godt. Den slutter nu. Jeg skal nok lave nogle flere, men altså... Nu skal vi ind og spille på en rigtig sjov server. Okay. Ja. Okay, så kan den her lige blive lidt længere alligevel. Okay. Vi har ikke fundet nogen hus eller noget som helst nu. Hvorfor går jeg egentlig leder efter et jungletempel? Det gør jeg. Jungletempel er sjov. Bombe. Okay, så må vi kravle op her. For den gamle lort. Smadre. Fail. Hvad sker der? Nå, på. What the? Okay, det må være virkelig dårligt net lige nu. Yep, der. Så kunne jeg lukke lige ud ind. Det var ekstremt dårligt net åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg skulle lige lukke ud af mit Minecraft. Ja, jeg lukker lige ud af mit Minecraft. Ups, jeg vil ind på mit YouTube sådan der. Hej Rasse. Jeg bliver lige nødt til at slå min mikrofon fra, for jeg skal til at støvsuge. Okay, jeg optager YouTube så. Godt, så går vi ind igen. Yay!
sådan. Så er der ikke mere fucking irriterende lortel. Bang. Måske er der noget herovre. Kom nu, jungletempel. Hvad er det, du spiller? Jeg spiller Minecraft. Okay. Okay, kom nu, jungletempel. Det var bare lige Rasmus. Ja, jungletempel, kom nu. Jeg skal bruge dig. Kom nu, please. Godt, hvorfor er der ikke noget som helst lort? Der er ingen jungletempel, jeg er så uheldig. Vi skal passe lidt mere på næste gang. Sådan det. Ups. Godt, jeg må videre. Babadabo. Og jeg er meget sulten. Okay, så er der en lille peaceful færdig. Man skal finde jungletempel og væk ned på peaceful. Yes, jeg overlevede. Ej, fuck. Gangnam Style. Okay. Boing, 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 boing. Boing, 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 boing. Og hop. Nå. Bæv. Hvad er det for en kæmpe jungle, det her? Men ikke det eneste jungletempel. Hvad? Okay, mit Minecraft fejler så meget lige nu. Jeg føler bare, det crasher lige om lidt. Okay. Jeg er nødt til at gøre det her. Ej, jeg river lidt. Ej, fuck, det er lortemusik. Fuck noget med musik. Væk. Fy. Væk. Fy. Væk. Fy. Det er højt. Nu går vi altså herhen. Fuck musik. Så. Nu er det lidt for fredeligt. Lidt musik. Der er stadigvæk lyd. What? Den her vej. Boom, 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 boom. Fuck, jeg ikke finde et jungletempel. Ja. Nej. Jeg er nu seriøst gået i den her fucking jungle. Jeg har ikke fundet en skoldet skid. Jeg havde det her. Hvad? Fail. Okay, måske herover. For det er så meget til det nu. Så der, juhu. Boom. Jeg er som lidt over. Jeg oplever det chance sådan en mærke mig. Skøn. Hej Mathias. Hej igen. Wow, en forladt mine allerede. Juhu. Er der nogle kister? Kister. Jeg har fundet en forladt mine, men jeg har ikke engang nogen hak. Mathias, jeg har lige fundet en forladt mine, fordi jeg hoppede ned i den, og jeg har ikke engang en hak. Ikke engang en lille bit træhak. Det er fandme pinligt. Den forladt min uden hak.
Hvorfor laver jeg ikke en? Okay, væk. Mathias. Nå, lige nu. Vi må vel snart til slut den her episode. Ja, vi slutter den nu. Hej YouTube.